Hej og velkommen til lørdagens spil her hos Odds.tv.dk. Vi ser frem mod kampen mellem Spanien og Frankrig, som altså spiller i aften 20:45. Og det er jo en kamp mellem to af de rigtig store nationer. Frankrig har virket lidt skuffende indtil videre i mine øjne. Mod England fik man et måske forventet uafgjort resultat, men det var altså ikke meget offensivt, man havde at byde ind med. Udover det så spillet egentlig udmærket ud. Men offensivt, der kunne man altså ikke stikke de her englændere, som man ellers havde regnet med, man burde kunne med de offensive profiler, som Frankrig har at ligge inde med. Og det var ikke meget bedre mod Ukraine, hvor man skulle næsten en time hen i kampen, før der kom hul på byllen. Og så fik de da også scoret to gange, men ellers så var det altså meget uimponeret fransk spil. Mod Sverige, der faldt hele korthuset så, hvor man fik en snitter på 2-0. Højst overraskende og måske det mest overraskende resultat ved EM i mine øjne. Og det er altså noget af det, der har gjort, at jeg kigger mod Spanien i dag som sejrsager i kampen her. For Spanien har nemlig virket ualmindeligt overbevisende i deres tre kampe. Godt nok startede de ud med en uafgjort mod Italien, hvor de dog klart kunne og skulle have vundet kampen. Men udover det, så blev det til sejr mod henholdsvis Irland på 4-0 og Kroatien på 1-0. Så et storspillende spansk mandskab, der altså kandiderer til at skulle være en af de her EM-favoritter. Og det skal jo selvfølgelig troppes op i aften med en sejr over Frankrig, for at man kan gå videre til de her famøse semifinaler. Spanien til at vinde i aften, den kan du hente til odds 1,85 hos Ladbrokes.com. Det er altså ganske udmærket betalt i forhold til, hvor store spanske favoritter de egentlig er. Det er sjældent, man får og 1,85 på en spansk sejr, så det er bare om at slå til. Det var budet for i dag. Vi er tilbage i morgen, hvor den står på England. Italien er det, der kører i morgen. Det bliver en rigtig tæt kamp også. Indtil da må jeg have det rigtig godt, og så ses vi i morgen. Hej.